På vej mod Tyskland. På vej mod Danmark. Når færgesejladsen mellem Rødby og Puttgarden om få år kan erstattes med en hurtig tur gennem Femern Bælt-tunnelen, kommer vi, danskere og tyskere, tættere på hinanden. Men hvad kan vi sammen? Det har vi lært rigtig meget af også. Vi har lært af nogle af de metoder, de anvender, og hvordan de griber tingene an. Og vi tror også på, at de har lært noget af os. Mit unserem Partner zusammen haben wir ganz viel gelernt voneinander und miteinander. Her på Rådhuset i Lübeck hører man det samme. Vi bliver bedre sammen. Her mødtes i begyndelsen af juni 2015 det såkaldte Interreg-udvalg med en lille gruppe af de mange personer, der siden 2007 har samarbejdet med støtte fra EU's støtteprogram Interreg 4A Femern Bælt-region. Arrangementet her markerede afslutningen på programperioden. Vi har lært af hinanden både i forhold til konkrete ting, hvor vi har lært, at der er andre måder at gøre tingene på, men måske mere vigtigt, så har vi lært, at vi faktisk er i stand til at arbejde sammen på trods af forskellene. Tilbage på landevejen. Inden arrangementet i Lübeck tog danske og tyske politikere fra Interreg-udvalget med bus rundt i regionen for at besøge nogle af de mange samarbejdsprojekter. En Tour de Femern Bælt-region. Als ich die Einladung gekriegt habe ich mich erst gefragt, wie das funktionieren soll, Tour de Femern Bält. Aber die läuft prima, auch wenn kleine Pannen dabei sind, Zeitdruck entsteht. Aber die Idee finde ich gut und die Umsetzung ist auch klasse. Ich weiß nicht, wie es in Dänemark ist, aber bei uns könnte sich Politik und auch Verwaltung tut es schon, aber Politik noch mehr dafür interessieren, wie diese Projekte konkret aufgebaut werden, wie sie ablaufen und wie sie auch verstetigt werden, wie sie zu nachhaltigen Projekten werden. Es wäre sicherlich schön, wenn der eine oder andere Politiker oder Politikerin diese Projekte auch besuchen kommt von Zeit zu Zeit. Dels har vi jo snakket internt blandt kolleger, tyske og danske, så det har været udmærket at køre rundt i en bus, og vi har været rundt og se det, som jeg synes, vi skulle se. Noget af det, der skulle ses, var her i Korsør, hvor det handler om at inspirere og hjælpe unge til uddannelse og arbejde. Korsør Produktionshøjskole er leadpartner i det projekt, der hedder Futura Maritima, som består af 4 organisationer. Og det handler om vand, men i særdeleshed om, hvordan vi kan få gjort flere unge interesseret i maritime erhverv. Så hovedudgangspunkt var for unge gjort interesseret i det, men samtidig med at man gjorde det, så også opbygge noget konkret, som man kunne bruge lokalt, sådan så de penge, der gik til, at nogle unge fik uddannelse, samtidig også gav en lokal effekt, der for eksempel kunne smitte af på turisme. Es war sehr interessant heute zu sehen, wie bei dem Projekt mit der Werft, mit dem Schiffbau, Bootsbau, mit dem Bootsmeister Christian Jugendliche eingebunden werden und Interesse haben. Und am meisten hat mich gefreut, dass ich gehört habe, knapp 70% der Jugendlichen, die dort integriert werden konnten, finden hinterher einen Weg in Beschäftigung oder interessante Tätigkeiten. Das hat mich beruhigt. Das zeigt, dass Nachhaltigkeit, und das ist ein wichtiges Thema, es soll ja nicht nur ein Effekt sein, sondern es soll nachhaltig wirken. Und hier haben wir unser Geld, glaube ich, sehr gut angelegt. Interreg-midlerne dækker et bredt spektrum. Fra fremme af beskæftigelse til bekæmpelse af sygdom. En af de ting, jeg fandt inspiration i, det var i hvert fald det samarbejde, der var på sundhed mellem Lübeck og Næstved hospitaler. På sygehuset i Næstved blev politikerne introduceret for sygehusets samarbejde med Universitetsklinikken i Lübeck. Den forskning, vi normalt kan få tilskud til, det er forskningen, der bliver initieret af medicinalfirmaerne. Og det her projekt, som vi blandt andet har været med til, det er et projekt, om man kan bruge noget mindre kemoterapi og få samme resultat ud af det til stor fordel for patienterne. Det kan vi ikke få nogle medicinalfirmaer til at sponsorere. Så det har været utrolig vigtigt for os, at Interreg har været ude at give penge til det, ellers har vi ikke haft mulighed for det. Professor Dunst fra Universitetsklinikken i Lübeck tog med, da bussen forlod Næstved igen, så deltagerne kunne stille supplerende spørgsmål til det banebrydende samarbejde. Altså jeg personligt har synes, at kræftprojektet over i Næstved er formidabelt, og det er den professionelle måde, man har formået at samarbejde med ledende medicinere på flere forskellige niveauer. Det synes jeg har været fremragende. Og så ventetid på færgen, inden rejsen fortsætter i nabolandet. Pausen, som deltagerne i de i alt 37 gennemførte projekter i Femern Bælt-region-programmet kender så godt. Ikke mange år fra nu
vil vi tænke tilbage på det som fortid. En endnu fjernere fortid finder man i Oldenburg. Museet her har fokus ikke blot på middelalderen, men også på samarbejde med danske kolleger, blandt andet i projektet Muswelt. Also für unser Museum bedeutet es sicherlich, ist es aus dem sozusagen Dornröschenschlaf mit erweckt worden ist. Wir haben unheimlich viele neue Angebote und Veranstaltungen generiert. Mit unserem Partner zusammen haben wir ganz viel gelernt voneinander und miteinander über das Mittelalter, das frühe Mittelalter, das späte Mittelalter und vor allem, wie man es dem Publikum nahebringt. Samarbejde gør både klog og stærk. Sådan lyder det både blandt museumsfolk og politikere. Femernforbindelsen den åbner jo op for, at Lolland Falster specielt bliver jo ikke bare gode venner med den tyske side, men også gode naboer. Og der er masser af muligheder for at udvikle os inden for både kultur, sundhed og erhverv. Og det er jo sådan nogle ting, vi skal kigge lidt efter. Tiden arbejder for det dansk-tyske samarbejde. Den kommende tunnel vil gøre det nemmere at mødes, og der er masser af gevinster at hente på den anden side af Femern Bælt. Jeg synes, vi har set rigtig mange positive projekter, der har været her i løbet af det sidste døgn. Og jeg er ganske overbevist om, at pengene gik godt ud. Og så har de unge fået øjnene op for den region, de lever i, for de muligheder, der også er i Tyskland. Am besten hat mir gefallen, dass Geld aus Europa sinnvoll angewendet wird.